os begge Vi er ude at to, gå med hunden. Frida har plukket en masse blomster. Det er Freja. Hvad skal vi lige finde flere blomster? Kom. Ja, kom her, det er flot. Freja, kom. Dygtig. Hvor er du dygtig. Ja. Kom. Ja, det er dig, der er stjernen lige nu. Hvor er de henne? De er oppe. Kom, Freja. Så går vi derop. Du er alle vejen. Jeg kan bare ikke nå at holde kameraet til dig.